Tøj og tekstiler er det fjerde mest miljøbelastende forbrugsområde i EU, og på verdensplan regnes tøjindustrien for det andet mest forurenende i verden. Produktionen af tøj står over for 10% af verdens samlede udledning af CO2. Hvert år produceres der på verdensplan 62 millioner ton tøj, og der bliver brugt omkring 2.450 forskellige kemikalier i tekstilproduktionen. FN forventer, at tøjindustriens CO2-udledning vil stige med 60% frem mod år 2030, både fordi, at der på global plan er et stærkt voksende middelklasse, der har flere penge til rådighed end nogensinde før, men også fordi, at tøjet er blevet billigere at købe. Danskernes forbrug af tøj er steget med 20% siden år 2000 og ligger i dag 35% over verdensgennemsnittet. Hermed har danskerne rekord blandt alle de nordiske lande i disciplinen i at købe mest nyt tøj. Hver dansker køber i gennemsnit 10,9 kilo tøj om året, og over halvdelen af det tøj, vi ikke længere bruger, havner i skraldespanden. Det svarer til, at vi hver eneste år køber 24 nye t-shirts, 8 nye sweatshirts, 9 nye par jeans og 5 nye skjorter. Vi står her i Røde Kors, og en undersøgelse viser, at 80% af alle danskere har enten købt eller solgt noget genbrug de seneste år. Vi er her i Aarhus i dag, men i hele Danmark er der 800 genbrugsbutikker, og 41 af dem ligger her i Aarhus. Og hvis vi lige går hen til t-shirtsene, så har jeg et sjovt fact. Vidste I godt, at en enkelt t-shirt kræver 1400 liter vand at producere. Derfor er det altså rigtig godt, at det ender i genbrug. Mange fast fashion brands designer generelt nye kollektioner lynhurtigt, og det betyder, at mange forbrugere oplever, at de hele tiden skal have det nyeste must-have. Det medfører altså et overforbrug. I stedet kunne man overveje at lede efter et alternativ i sin lokale genbrug. De seneste år er der taget en række initiativer til at minimere tøjspild og udvikle en mere bæredygtig produktion af tøj. For eksempel kan man se her, at nede på Dok 1 kan man hænge sit tøj, som man ikke længere bruger, og så kan man tage et stykke, hvis man finder noget, som man godt kan lide. Også her i Aarhus ligger det kollektive klædeskab, hvor man for et månedligt beløb kan komme ned og bytte sit tøj for noget tøj, som så er blevet byttet rundt af nogle andre også.